Det er noget værre noget, det her. Hvad sagde Pastor Fjeldsted til det her? Jamen, han er sgu da en lallende idiot. Oh, ja. Han kan sgu godt være lidt lang i snottet i, men han er en god dreng. Han har den onden lyne, man heller ikke haft det nemt. Alting er gået galt, og lige fra starten. Moren, hun døde, da hun skulle føde ham. Jeg havde inde på stuen ved siden af. Men så boede han jo hos faren og søsteren, indtil de fjernede ham. Men Ivan, fjernede Ivan? Nej, der var sgu ingen, der fjernede Ivan. Nej, faren dog, Henning, han blev fjernet. Hvorfor? Han knæppede jo de unge sønner sammen, og de kunne knap nok købe på cykel, uden at stå oppe i pedalerne, så meget pik fik de. Bare hold din kæft og lave det her. Ja, du må undskylde, jeg er lidt lige frem, men hvis jeg har lært noget som læge, så er det, at man skal sige tingene, som de er. Alle er sgu bedst tjent med at forklare besked. Adam? Hvad var det for en historie, jeg hørte om komfuret? Det nappede efter dig. Du har nok glemt bare slået for den. Adam, gider du ikke sætte dig ned? Jeg vil gerne lige tale med dig. Kan du se, hvad der er ved at ske her? Hvorfor har vi alle de fugle i træet, vi har aldrig haft fugle før? Og så komfuret. Hvorfor brænder der lige pludselig på det? Jeg tror, der er nogen, der prøver at fortælle dig, at du skal ikke komme i nærheden af det komfur. Eller man kan ikke bage en æblekage uden at bruge et komfur. Jeg tror, at Satan han er i gang med at prøve os. Ikke lad mig bage min æblekage. Det er nu, han har taget kampen op. Jeg skal se, om du har styrken til at stå imod, om vi har styrken. Og han har gjort det med mig lige så længe, jeg kan huske. Prøv at se på din hånd. Ved du hvad, du er skængerne idiot ordentligt i hovedet, du er. Der er ikke nogen, der har gjort noget. Gunnar, glem det at slukke for det. Nu kender jeg jo Gunnar, og jeg ved tilfældigvis, han er meget omhyggelig med at slukke for den slags ting. Ved du hvad, han er pis fuld. Han ved ikke, hvad han lærer det fede svin. Ho, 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 ho. Overvægtig og fuld, det er mange anklager på en gang, som der måske var en forklaring til. Ikke, Adam? Og hvis du havde givet at lytte en lille smule til Gunnar, så havde du også fået at vide, at han var Danmarks største talent inden for tennis, da han var ung. Alt var let for ham dengang. Han vandt alle sine kampe. Men så er der en bold, der bliver dømt ud, selvom den helt klart er inde. Gunnar, han taber for allerførste gang, og han begynder langsomt at gå i hundene. Okay. Og så med Khalid. Det var jeg og Jackler om det her. Jamen, hvad prøver du nu at fortælle mig? At de to idioter, du har rendt, ikke er kommet en skid videre. Du er til grin. Jeg synes, du skal løbe ned i byen og sige til folk, at de ikke må bruge hue mere. En elefanthue! For helvede om sommeren! Ja, det er måske sommer for dig, men kan lige den er fra de varme lande. Der er der 17.000 i kontanter for helvede! Du famler rundt i blinde, Adam. Khalid, han er ved at spare op til noget nyt tøj. Og det vidste du ikke. Men du vil hellere kaste rundt med anklager. Min pung, eller jeg smadrer dig. Kom. Du skal holde for mine ting. Er du med på det? Og du vil være glad for, at jeg ryger ind igen. Ellers har jeg smadret dig hver dag i resten af dit liv. Fatter du det? Hva? Jeg kører lige op på skadestuen, så I skal ikke tænke på mig til mig. Kommer du forbi en kiosk? Det kan jeg sagtens, ja. Kan du så ikke lige tage lidt hostesaft med til mig? Jo. Oh, hvad er den hedder? Fornosen. Det er rigtigt. Adam, du kan måske lige tænke over, hvordan vi får hals på de fugle der, hvis du får tid.